Vi er i gang med Weekendmagasinet og har besøg af Rasmus Bjerrum fra Den Lille Tjeneste til en snak om en af de store trends her i 2012, ifølge i hvert fald amerikanske, trendforskere, folk der har forstand på det, nemlig den her peer-to-peer kommunikation via nettet, hvor man kan finde en bestemt person, der kan klippe ens hæk for eksempel. Og så er der i hvert fald for jeres side på Den Lille Tjeneste kommet et ekstra lag på. Ja, det er rigtigt. Vi har på utallige opfordring, kan man sige, fra mange af vores medlemmer, har vi oprettet en ny service inde hos denlilletjeneste.dk, og det er, at vi kalder kategorien for sofadeling og boligbytte. Og det handler om, at der er enormt mange mennesker, som på midlertidig grundlag, kan man sige, har brug måske for en overnatningslejlighed eller en feriebolig, eller måske skal man til København en weekend og søger måske en lejlighed i København, hvor man kan låne den lejlighed, kan man sige. Så der har vi oprettet den her nye kategori inde hos os, hvor man siger, at hvis man står og behøver en lejlighed eller et hus eller på midlertidig basis, det vil sige en weekend, jamen, så kan man gå ind hos os, og så kan man gå ud og søge i princippet. Jamen, jeg vil gerne til København næste weekend og mangler en lejlighed. Er der nogen, der har det inde hos jer? Og så formidler vi så den søgning videre til alle vores hjælpere eller hele vores netværk, og se, om der er nogen, der har mulighed for at stille det her til rådighed. Og det er jo sådan en moderne form af det, man kan med et amerikansk begreb kalder couchsurfing, som vi er ved at introducere, netop at ride med på den her enorme megatrend, som sagt hedder couchsurfing. Ja. Og det er jo også, ud over en sofa, så lukrerer man jo også, vi har jo rigtig mange mennesker, har jo det der gen der, hvor man gerne vil være gæstfri og vise sin by frem og sådan noget, og det ligger jo også sådan lidt i korten, at der er i hvert fald en mulighed for det, ikke? Altså, det handler mindst lige så meget om, at man kan møde nogle nye mennesker, at man får et logi, kan man sige, men at folk både kan gøre det her på ideel basis. Der behøver ikke at være noget kan man sige, monetært mellemværende eller betaling mellem parterne. Det kan jo godt være nogen, der bare gerne vil stille gæsteværelse til rådighed, netop for at vise sin by frem, for at vise sin egen frem, for at vise den slags ting. Og det er jo egentlig det, vi prøver at facilitere via denlilletjeneste.dk, at man kan gå derind og simpelthen søge efter i princippet en boligmulighed eller en overnatningsmulighed, kan man sige. Nu det er i opstarten det her. Hvor ligger vægten lige nu? Altså i talende stund er der flest, der tilbyder sofa, eller er der flest, der søger det? Nu har vi lige oprettet kategorien i fredag, så det er helt sprit nyt. Ja. så jeg må blive svar skyldig, men det vi primært har oplevet, det er egentlig folk, der søger noget. Det kan være pendlere, eller folk, som måske er blevet træt af at bo på hotel, men som egentlig gerne vil bruge en overnatning i København, og måske gerne vil lave mad eller den slags ting. Og der vil vi super gerne formidle det ønske videre til folk, der måske har en ledig plads, eller folk, som måske er på ferie, og som måske kunne tænke sig at låne eller leje et værelse eller en lejlighed ud, kan man sige. Så det er lidt for tidligt at spå om, hvor interessen kommer at blive, men under alle omstændigheder, så er det her et område, som vi tror kommer til at vokse enormt. Nemlig det her med, at man ikke bare går på hotel, men at man egentlig udnytter og deles om hinandens lejligheder og huse. Vi snakkede lidt før om, at Den Lille Tjeneste har vi indtil videre fokuseret på det med at leje sin tid ud, kan man sige, i form af, at man løser opgaver. Nu åbner vi så også mulighed for, at man i princippet via vores tjeneste kan leje sit hus ud, eller sin lejlighed ud, eller låne den ud i princippet. Hvordan kan man vide lidt om den person, der enten skal ligge på en sofa, eller det sted, hvor man kommer hen? For det vil jeg også sige, det vil være min næste bekymring. Det er rigtigt nok. Det her, det handler utrolig meget om, at der skal være tillid mellem parterne. Nu kan man sige, det kan være grænseoverskridende for nogen at lukke en vild fremmed ind i sit hjem. Men der gør vi jo meget ud af at skabe det, man kalder et digitalt CV, at man får at folk inde på vores side skriver, giver hinanden karakterer, skriver, om det er nogle troværdige personer. Det opfordrer vi jo hele tiden til, at man på en eller anden måde siger, okay, Peter, han har løst 10 opgaver inde på Den Lille Tjeneste, så han er god nok. Han har fået 9 ud af 10 stjerner, kan man sige. Så vi gør meget ud af det her med, at folk opbygger et slags troværdighed og et rygte. Og så skal vi jo også understrege, at man er jo ikke forpligtet til at lege ud. Man kan jo undersøge den pågældende, lige gå ind og tjekke Facebook-profil. Altså, der findes jo alle mulige muligheder for, at man lige kan se, jamen, hvem er folk, der at de er dem, de udgiver sig for at være. Men det er rigtigt. Troværdighed og tryghed er altafgørende i den her slags formidling, fordi i princippet er det jo en fremmed mand i princippet lukker ind i sit hjem. Når det så er sagt, så er der en site som Couchsurfing for eksempel, som har haft millioner af overnatninger, primært i USA og i resten af verden. Og jeg vil sige,
hvis du begynder at søge på, hvad der har været incidents, der har været på episoder, hvor der har været ubehagelige episoder, men i 99,999% af tilfældene, så forløber det totalt gnidningsfrit og en god oplevelse for begge parter. Og netop fordi, at man knytter kontakten via tredje part, der så ligesom både kan håndtere, hvis der skulle være nogle penge imellem det, men også det med troværdigheden osv. Lige præcis. Man har simpelthen mulighed for at gå ind og kigge på, jamen, hvem er den her person, som i princippet enten efterspørger en bolig, eller hvem er det, der jeg i princippet giver adgang til mit hus. Der har man altså mulighed for at gå ind og kigge på den pågældendes profil, og se, hvad har andre skrevet om den her person, for ligesom at øge den her tryghed og troværdighed. Og det tror jeg i princippet er et af de mest afgørende momenter for, om de her trends, både i forbindelse med arbejde, men også i forbindelse med for eksempel udlejning af hus eller lejligheder, at det kommer til at fungere. Vi bliver nødt til at skabe den her tryghed, for at vi alle sammen synes, det er en rigtig, rigtig god idé. For ellers kan det være, som vi kom ind for, en lille smule grænseoverskridende for nogen. Det er Rasmus Bjerrum, der er med i studiet her fra Den Lille Tjeneste til en snak om couchsurfing, der nu også for alvor ved at brede sig til Danmark. Men det er jo en ting, man også har brug for at benytte, når man skal uden for landets grænser. Og Den Lille Tjeneste er til stede nu. Var det Sverige og Tyskland? Sverige og Danmark findes vi. Vi er i gang med at etablere os i Tyskland og England og Norge også, men vi er ikke enige om det her. Den Lille Tjeneste er en lille del af en enorm megatrend, og den bliver ført an internationalt af en amerikansk selskab, som hedder Airbnb, som står for Air Bed and Breakfast forkortelse. Ja. Og de har sådan set også etableret sig i Danmark her for ganske nylig. Og det Airbnb gør, er egentlig, at de også er en markedsplads for formidling af boliger mellem privatpersoner. Peer-to-peer igen, formidling af boliger mellem privatpersoner, som gør det på et lidt mere internationalt plan. Vores fokus er Danmark, kan man sige. Deres fokus er mere, hvis du står og mangler en lejlighed i Berlin, eller London for det sags skyld, jamen, så kan du gå ind på Airbnb og se, hvad der findes af lejligheder inden for London, og så lejer du det, ligesom vi var inde på før, eller lejer det. Du betaler via Airbnb, og Airbnb tager sig et lille kommissionsvederlag i forbindelse med det. Men det er, Airbnb er et af de mest hypede, for nu at bruge sådan et amerikansk udtryk igen, men et af de mest et af de IT-startups eller opstartsvirksomheder, som mange mennesker inden for branchen tror enormt meget på i øjeblikket. De modtager enormt store beløb i indskud fra investorer, og er en af dem, der bliver skrevet rigtig meget om i de amerikanske IT-tidsskrifter i øjeblikket. Og vi er på en lille tjeneste, vil gerne tage konkurrencen op mod nogle af de store spillere, og vi lancerer så det her inde i mindre skala i Danmark. Rasmus, hvis du nu skulle tage mig i hånden, og lad os antage, at jeg havde et værelse, ungerne flyttede hjemmefra, jeg har et værelse, der alligevel står tomt. Hvordan vil du gribe det an, hvis man gerne vil være en, der udbyder en sofa, eller hvad vi skal kalde det? Lige nu vil jeg opfordre dig til at gå ind og registrere dig som en profil inde på denlilletjeneste.dk, eller hvis du har lyst, også selvfølgelig en af vores konkurrenter på Airbnb. Og så vil jeg egentlig vente og se, hvad der udbyder sig af folk, der har behov for at låne eller leje et værelse, kan man sige. Se, hvad det er for nogle mennesker, der har et ønske om at bruge dit værelse eller dit rum som en overnatningslejlighed. Og når du så ser en, der har et ønske, jamen, så gå ind og vurdere den pågældende. Kig på, hvad er ønsket fra den pågældende? Er det en person, jeg har tillid til? Og hvis du synes, at det her ser fornuftigt ud, jamen så går du ind på vores side og retter henvendelse til den pågældende og siger, dig vil jeg gerne leje mit værelse ud til, og så skabes kontakten via vores side. Så det er i princippet mit bedste råd i den situation, nemlig at gå ind og se, hvor er behovet henne ude hos danskerne. Og nu sagde du det er sidste fredag, det her er startet op, så det er sådan lige nyt og sådan noget. Er der nogen kan du sige noget om nogle tendenser, hvor I har udbud, altså geografisk typer og sådan noget? Det er primært et storbyfænomen i øjeblikket. Ja. Vi har de fleste af vores medlemmer er samlet sig omkring København og Aarhus og Odense, men vi fornemmer ligesom, at i takt med, at kendskabet til vores site udvikler sig, jamen så begynder den geografiske spredning også at komme meget længere ud på landet. I starten var det svært at finde hjælper, for eksempel hvis vi havde en opgave i de mindre i landdistrikterne, netop fordi der fandtes ikke så mange derude, så det var svært at få opgaven løst derude. Det var nemmere at få dem løst i storbyen. Men nu ser vi, at det hele det begynder at brede sig simpelthen, ikke?
Så nu er vi trygge ved, at hvis der er en opgave, der skal løses, for eksempel i Jylland, i Holstebro, jamen der findes altså også hjælpere i Holstebro til at løse en opgave der. Og det synes vi jo er helt fantastisk. Og den samme tendens kan vi så måske forvente, at sker med det her couchsurfing. Det tror jeg helt sikkert, vi kan forvente os. Jeg tror, det er noget, der vil starte med at opstå i store byerne. Som sagt, de henvendelser, vi har fået fra vores medlemmer, har primært været sådan overnatningslejligheder, weekendophold for eksempel, hvor man måske gerne kunne tænke sig at efterlyse en lejlighed i København til en weekendtur til København, her specielt i sommerperioden. Det er jo feriesæson snart, så der er måske nogen, der sådan i finanskrisens skær måske, i stedet for at købe 2 hotelværelser i en weekend, som koster flere tusind, jamen så er det da muligt, at man i stedet for måske gerne vil låne eller leje en lejlighed i København til en fjerdedel af prisen i virkeligheden. Så det er primært der, vi tror, at der vil være et marked for det i første omgang. Men så er du helt ret i takt med, at det breder sig, og det bliver normalt ting at gøre, jamen så tror jeg også, at vi vil se det i andre dele af landet. Helt sikkert. Vi lader det være de sidste ord. Rasmus Bjerrum fra Den Lille Tjeneste. Tak for besøget. Selv tak.